Hej og velkommen. Det her det er min server, jeg har startet op. Jeg har haft noget tid. Ja, vi skal lige gennemgå den i dag, så kan jeg gøre det. Siden af mig, der ligger de ting, denne test, de kan jeg tage. Sådan her ser spawn. Og sådan her ser den ud, det er net. Rigtig nice. Håber ikke lige det. Her på skiltet, så er det husk at læse på skiltene. Det er de skilt, der er heroppe. Der er mange, der bare går forbi dem, og så ikke lige tænker over, der skal faktisk så regler heroppe. Håber jeg ser det. Lige gennemgå. Man må godt griefe og stjæle, det er, ja, ligesom der står. Man må godt tage for andre. Man må gerne ødelægge deres ting. Ikke hacke. Ikke bygge hus af jord. Jeg synes, det er grimt, så ja, jeg fjerner dem, hvis jeg ser det. Tal pænt. Det er højere rang end dig, så er du adlyder. Ikke spørg om GM, VIP, mod, OP, admin, owner, køb, K, owner og ting. Ikke PP-log, så dør du. Der er et login på serveren, så du dør, hvis du PP-log. Altså, hvis du bliver slået på et PP, altså, hvis du bliver slået, og du går ud af serveren, så dør du, og så får en anden ting. Man må godt raise en faction. Der er faction på serveren, så I kan lave en til dem, der ved det. Ligger altså en lille væg og færm, hvor der står lidt om faction. Ikke ødelægge spil for andre. Ja, det er ikke grief. Spawn, hvis I kan. Hvis I finder et sted, hvor der ikke er safe zone, så lad være med grief. Man skal have sjov på serveren, eller sige noget galt til en højere rank end dig. Det er, hvis der er noget, der er en, der driller, eller en, der gør noget, som du... Ja, noget, der irriterer dig, noget, du gerne vil have på serveren, så spørger en, der... Ja, så er det halvt sjovt, selvfølgelig. Vi kan lige gennemgå blot lidt. Der er faction, der er enchanted all, good manager, der er det standard. Så jeg kan lige se på pause, så vi ser, at jeg kan lige gennemgå det. Vores standard blocks på serveren, det er smooth, sandstone og netherbricks. Robs kommer til senere. Her. Der er de to personer her, du kender personer, der går i klasse med. Så er der Niklas her, jeg har snakket med på Skype i noget tid nu, og så er der Kia. Ja, der kommer på et tidspunkt, der er builder for serveren selvfølgelig, sådan noget der hedder Builder 2 kommer der måske også. Så hvis I bygger noget builder, der er flot, som jeg skal acceptere, så hvis I bygger et hus, der er flot, der er indrettet, der er noget specielt, sig til mig, så kan I måske Builder 2. Når I Builder 2, så bygger noget, der er større, flottere, et eller andet, så kan I blive VIP. Og VIP kan ikke komme højere, så skal I lave et eller andet helt specielt noget af. Så er det virkelig godt noget for server, så kan det blive moderat. Virkelig. Og det er nok ikke. Kommer nok ikke op, men i hvert fald prøve. Ja, man kan lige gå her og den her lille bro til hernede. Fandt alt fra en anden server, jeg synes det var fedt nok lige her sådan lidt. Der er sjovt på serveren. De er alle sammen der fyldt op sådan her. Så det er. Her er der noget andet, man kan. Der er... Jeg reparerer jeres tools, i stedet for at have dem selv. Til nye, der kommer ind, hvis I lige køber noget spawn, så kan I lave rustning eller andet her. Gå rundt om her. Hvis I virkelig er på spatten, så kan I gå her. Brænde, hvad I har lyst til i fred, uden at nogen der kan gå ind og tage det. Så er I sådan set, lad os sikre op på jeres ting. Ja. Der er der shopper for det her skilte. Det her det er en lille ting. Jeg har noget. Ja. Det er en lille ting, jeg bygger for sjovt, fordi der skulle. Serveren hedder Yolo Quad. På grund af, at der var en af mine venner, der viste mig den navn Yolo Quad, fordi han byggede faction med navnet. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke skulle man ikke hedde det? Det var så flot. Der skulle have været Y, der var sådan noget, den der så bygger det der i. Jeg overvejer at sætte gate på den, eller faktisk det hedder det der portaler. Så hvis man går igennem der, så ender man dem i stedet wildlife. Det er der næste, hvor folk måske lade, for det skal blive vildt. Vi får til turen. Ja, man kommer ned her. Hvad er det, hvor man selvfølgelig kommer ud her, og så kommer man dybt. Det er sådan. 360. Det er svæver, der skal jeg ikke gøre noget ved. Det ved jeg godt. Der er stået kugler, der er han, der skal nok få noget, gjort noget ved.
Der kommer også til at stå noget ved loftet, og kommer til at lave rigtig meget ved sporen. I må have tålmodighed til at færdig med det. Jeg skriver IP'en i description. I kan gøre, hvis jeg har lyst til noget for jer med fax eller pp. Der er ikke så mange inden lige nu. Nogle gange er der 4-5 stykker inden, hvis det er det, eller så er det måske 8 inden. Med 6 spillere inde på serveren, så laver jeg drop party med gode ting og dårlige. Ja. Der kan også blive byggekonkurrencer, hvad ellers der er inde, hvis det lige er det, vi har lyst til. Når I er inde på serveren, hvor I kan vinde nogle forskellige ting. Vi kan lige prøve at tage WAP, men vi har WAP-PP her. Gør en bakken tryk på skilter, sådan der. Der er WAP-PP, hvis man PP er ved døren, det var også bestået. Der er monster herinde, så man dør. Sidste dør, du kan lige stå her, så kan du stå i beskyttelse. Så lige tænke, om du husker på herinde. Det vi kan se her, så der er alle mulige slags spawner og creeper og sådan noget, kan ikke springe, men der er så beskilt som spider og creeper han. Det ved ikke, hvorfor jeg lavede den her, men man kan gå herned, så er det rigtig kylling, hvis jeg sidder her og venter på, at den måde kommer. Det ser sådan her ud. Der er warzone herinde, så I kan dræbe den anden. Det var nok vigtigt. Ja, og så er den sidste. Som den der også er rigtig nice. Ja, her. Wabichamp. I kan kende det sikkert godt, men det er level 30, og på den måde King Charlie er lidt højere level. Der er ikke de små, så må I simpelthen skaffe det. I kan købe den i spore, hvis det er det. Men her har jeg fået en gratis mulighed for det, hvor jeg ikke behøver at koste noget. Ja, det var sådan set det. Jeg håber, I vil join. Jeg er nok blevet rigtig glad for det. Jeg er nok inde rimelig tit, men det kan også være nogle gange, hvor jeg ikke er inde. Men jeg håber, at jeg er inde. Farvel.